Så er vi ved at gøre lidt rent herinde og sætte møbler op. Og se om man kan se lidt. Der er mine skabe kommet op her. Og alle Karlas skabe. Og hendes fine tapet. Og hendes walk-in closet her. Badeværelset er faktisk færdig. Jeg skal bare lige have lys og ventilation i. Så kan vi se, om vi kan. Det er faktisk blevet rigtig flot herinde. Vi skal lige have en vandlås i dernede. Det lugter lidt. Så har vi bryggerset her med vandvarmer og vandtanken, der er flyttet over, og nye gulvvarmesystem. Og vaskekabinet, som Karla fandt på, var en god idé. Og hendes fine New York tapet. Så mangler vi lige en eltavle, der skal skiftes. Her er lidt montering til køkkenbordet i bryggerset. Og i køkkenet, der har vi nu fået en ny vandhane, som skal sættes i. Men det er sat op sådan det meste af det. Og ovn og køleskab og alt det der er klart. Og Buster, han holder styr på det hele. Og gangen er klar. Min selvmurede væg. Og nymalet fordør. Ja. Og gæsteværelset. Det er vi lige ved at skal spartles lidt op. Og opbevaring til lister og alt det her. Nå ja, det er også kommet fint tapet på. Ja, og spisestuen her. Det ligner lidt en rodebutik, men det er jo bare oprydning. Og Markus' værelse, han har fået mormors gamle kommode ind her, som vi nok maler på et tidspunkt. Og verdenskortet der for enden. Og den fine blå væg, som mor hun malede. Der mangler vi lige lidt malearbejde deroppe. Og det er fordi, at polakkerne har lavet det her fine skabsmodul her med skjulte hængsler, hvor man så kan åbne ind. Og de skab der, de to yderskab, de vender så ind mod værelserne. Og det er faktisk blevet rigtig, rigtig fint. Vi har fået lys i loftet. Kan vi se, om det virker? Sådan. 250 watts halogen her. Det skal vi så lige have ændret til LED på et tidspunkt, så vi ikke bliver ruineret. Der har vi Markus' fængsel, som vi kalder det. Han kan hygge sig, og vi prøver at arbejde. Det er så opbevaringen indtil videre af al Karlas skrammel her fra New York. Og hendes fine bord, der er ankommet. Og hans nye højstol. Så venter vi jo ellers bare på de nye vinduer, der skal komme her sidst i september. Så se, om jeg kan komme herned og
fået lidt. Det er lidt mørkt, kan jeg se. Gulvet er blevet flot. Ja. Det er vores skydedør, som vi har hjemmelavet fra IKEA. Vi har sat 2 skabsdøre sammen her. Og så sat op på de gamle hængsler. Så jeg vil komme tilbage her. Det ser faktisk skide godt ud, hvis vi selv skal sige det. Ja, jamen nu kan I hvert fald have en idé om, hvordan det ser ud her. Hej hej.